Betaler du for meget for dine lån og forsikringer? Kan du få det bedre eller billigere et andet sted? Men føler dig ikke klædt på til at forhandle? Gå ind på pengeprofilen.dk og opret en profil. Indtast oplysninger om eksisterende lån og forsikringer. Så modtager du automatisk nye tilbud, når nogen kan give en bedre pris på banklån, realkreditlån eller forsikringer. Opret gratis profil på pengeprofilen.dk i dag.